Hej, jeg hedder Lene Boss. Jeg arbejder med selvsabotage, og det her online foredrag er til dig, der drømmer om at starte dit eget, men som alligevel spænder ben for dig selv og holder dig selv tilbage af din egen stopklods, og har desværre været det i mange år, højst sandsynligt. Det skal vi have gjort noget ved, for ellers så kommer der til at gå mange flere år. Og det bliver ikke bare pinefuldt for dig, men også for dem, der går glip af det, du kan. Der er mange, der lige nu savner det, du kæmper med. Så derfor vil jeg lave det her online foredrag, fordi vi skal kigge på den allerstørste ting, der spænder ben for dig. Og der får du nogle værktøjer til, hvordan du kan håndtere den. Så du kan dreje røv i stedet for at spænde ben for dig selv. Så skal vi altså kigge på den overbevisning, som spænder ben for 8 ud af 10, der drømmer om at starte deres eget. Og det er en overbevisning, som du tror, du er alene om, men det er du faktisk ikke. Den er rimelig universel. Og også den skal vi lige have taklet, så den ikke takler dig. Så vil jeg selvfølgelig fortælle om min egen, hvordan jeg selv spændte ben for min egen drøm om at være selvstændig. Og den gjorde jo desværre, at jeg spildte mange år på at kredse rundt i en uddannelse, jeg på ingen måde brændte for. Så jeg hoppede af den og hoppede på igen lige så snart, at tryghedszonen meldte sig. Og selvom man kan sige, nej, jeg spildte jo selvfølgelig ikke alle de år, men jeg kunne da i hvert fald have brugt dem meget bedre, og kunne have brugt dem på at leve, som jeg ville, og sprede mit lys ud over andre, i stedet for at være deprimeret og føle meningsløshed. Og jeg kunne have brugt dem til at gøre en forskel i verden, i stedet for bare at lade tiden vandre forbi og vente på, at jeg blev gammel nok, eller god nok. Jeg vente på, at jeg blev klog nok. Jeg vente på, at jeg blev... hvad det nu er, man går og venter på. Og hvad det er, du går og venter på. Så gør det slut med at vente. Du kan stoppe ventetid allerede nu. Tilmeld dig lige her nedenunder. Og forhåbentlig vil det her online foredrag hjælpe dig med at komme tættere på din drøm, end du nogensinde har været. Jeg håber, vi ses. Hej hej.